Indkøbslisten er et af vores stærkeste værktøjer, fordi du får en samlet kategoriopdelt indkøbsliste, som du specielt på mobiltelefonen kan tage direkte med i indkøbscenteret, og så har du et hurtigt overblik over, hvad du skal købe til i dag eller til en hel uge ad gang. Du kan selv bestemme, hvor lang en periode du vil købe ind for, så samler den det hele for dig. Derudover kan du indsætte dine egne noter til indkøbslisten. Så hvis du skal huske at købe toiletpapir og håndsæbe, så trykker du bare det ind, så vil det også stå der på den dato. Hvis du bruger køleskabet, så kan indkøbslisten fortælle dig, hvad du allerede har derhjemme, så du ikke køber dobbelt ind. Du kan maile din indkøbsliste til dig selv eller til din nærmeste. Og så kan du sende den en lille besked, sådan så enten mor, kæresten, manden eller børnene kan købe ind for dig, når du skal lave mad. Derudover kan du på indkøbslisten direkte indsætte de ting, du har købt ind, når du står nede i indkøbscenteret. Du trykker bare på smid tingene direkte i køleskabet, så kommer der en liste frem med alle de genstande, du lige har købt. Så kan du lynhurtigt trykke vores standard fødevarestørrelser ind, og så bliver det puttet i køleskabet.